Hej med jer. I dag skal vi lave nogle strækøvelser for den øvre del af kroppen, det vil sige skuldrene. Særligt vores skulderblade skal strækkes rigtig godt ud i dag. Vi bruger vores vejrtrækning samtidig. Træk vejret godt ind igennem næsen, ud igennem munden, og lad ligesom din vejrtrækning diktere dit stræk. Det vil sige, at i det du ånder ud, kan du komme længere i strækket. Det må aldrig gøre ondt, så hvis du mærker smerte, sådan en skarp smerte, så stop med det samme. Så er det for meget. Så det her med, at din vejrtrækning dikterer, hvor langt du kan komme. I din udånding virkelig mærke, hvor meget det strækker. Godt. I dag skal vi starte med at stille os med let bøjede ben. I det vi trækker vejret ind, trækker vi armene til os. Så samler vi ligesom skulderbladene. Så i det vi ånder ud, så strækker vi armen ud, lidt ligesom en tigerklo. Jeg prøver at nå kameraet. Så man virkelig kan mærke det strække i den bagerste del af skulderen, og hvordan det åbner op. Jeg kan se her fra siden af. Man kan virkelig mærke det sådan her oppe i trapezius, eller det kan jeg i hvert fald, og så nede sådan langs min skulderblade på ryggen her i den her del. Strækker til med lidt i min nakke, hvilket er vildt dejligt. Så er det din tur.